Det hedder Thomas. Jeg er kogemand og salatglad. Og i dag skal vi blindsmage hønsesalat. Jeg ved godt, at folk lige tror, at jeg ikke kan lave mad, men jeg har arbejdet i kantine, hvor jeg faktisk stod på det kolde parti. Men jeg har lavet ualmindelig meget af de her pålægssalater. Men nu skal vi købe det i stedet for. Og så hønsesalat. 50 kroner kilo for den billige hønsesalat. Cirka. Og 100 kroner for den dyre. Og så skal der skal være hønsekød. Den skal have lidt af det hele. Altså sådan en, hvis der ikke er noget syre til stede, heller ikke i mayonnaise eller sennep eller sådan noget. Altså du, så bliver det bare sådan noget tungt fedt noget. Den skal ligesom have den der, hvor du føler, at det er balanceret. Ja. Nej, hvorfor har jeg sådan... Ej, skal der ikke have sådan et? Nå, det er i hvert fald med asparges, det her. Svampe. Det var hønsekød. Der er ret meget fyld i den her. Hønsekødet, eller nok kyllingkød. Det er jo virker til kun at være bryst, der man skåret ud i fine strimler. Jeg kan bedst lide, hvis det er sådan noget, der er trukket fra hinanden. Altså, du ved... Ja, se mig. Det smager ligesom hønsekød, eller hvad hedder det, hønsesalat, altid har smagt alle dage i mit liv. Jeg kan også give den her 3. Det, der ligesom trækker ned, synes jeg, sådan, det er, at cremen er ret plain. Og det er derfor, hvis jeg laver det, så laver jeg med halv mayonnaise og halv creme fraiche, fordi du får noget syre fra, hvad hedder det, creme fraichen, som egentlig synes jeg gør sig godt. Altså, det gør den lidt mindre fed, selvom der er også 38% i den creme fraiche, jeg bruger jo. Den er som salater og flest. Mm. Den virker lidt undersaltet. Åh, I kan ikke give altid sådan nogle saltgris. Salt er også med til at fremhæve de andre smage, og den bliver bare sådan en lille smule fersk. Igen er de her små irriterende firkanter af kyllingekød. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg tror det. Jeg er lidt i tvivl. Jeg tror det er ondt. Jeg tror det er sådan en, du ved, ligesom glas champignon. Den bliver elastikbånd. Jeg troede faktisk, det var asparges, men så blev jeg klogere. Og den får kun 2. Vi mangler også lidt på smagen. Den her ser god ud, synes jeg. Og den her, den virker som, vi har trukket i det. Næsten tunsalats konsistens. De andre, vi har haft, det er meget mere mayonnaise, men når du får det ind, så får du noget, der godt kunne være tun. Specielt hvis du ikke lige får et stykke altså, reelt kylling med, fordi det er, at det er sådan kørt helt ud i mayonnaisen. Og så synes jeg, der mangler andre ting. Det har virkelig været vidunderligt, hvis de lige har kommet en håndfuld kapers i den her. Jeg er ikke helt 100% fan, fordi jeg synes, det er for blævret det her. Altså, det er for kun 2. Den mangler sgu lidt. Ej, her er vi ude i kyllingemos-genren igen, tror jeg. Men til gengæld så smager det bedre. For den, jeg lige har fået, som fik 2, den havde sådan en ret ram smag af kylling. Det virker ikke som god kylling. Altså, den har både små stykker af kyllingekød, selvom den også har lidt det der tunmus-fornemmelse med, hvor det er blendet lidt ud. Så overordnet, rigtig god hønsesalat. Så jeg vil sige, jeg vil gerne give den her 5. Jeg kan godt have sådan et hint af hjemmelavet det her. Fy for den. Her er vi inde i kategorien med firkantet kød. Altså meget små bidder nu. Det er ikke fordi, jeg er sulten. Det her hønsekød virker sindssygt tørt. Det er jo små tern. Og når du bider i det, så føles det bare som små eksplosioner af pus og pulver, der bare kommer ud i munden på en. Jeg kunne give den 3, men jeg synes faktisk, at den, der fik 3, var bedre, så jeg skal nok rykke den ned på en 2'er, det her. Ej, en varieret kost, jeg har fået i dag. Jamen, den lugter også fint, ne? Den her, den har det der trævlede kød. Den har også nogle tern af kød. Den smager sådan set næsten, som den skal. Altså, du ved, der er ikke... Det er en okay balance, der har lidt. Man kan faktisk godt smage de der asparges, og så er det ikke bare sådan en eller anden vandet konsistens, der ligger. Men så er der bare de der irriterende champignoner. Sådan en champignonstok, du ved, der er skåret på langs, det er bare en elastik. Så det er det, der gør, at den her får 4. De er lidt gummiagtige. De er alt for gummiagtige. Kyllingen er god, smagen er god. Aspargesen er der også. Jamen altså, hvis svampen havde været god, så har den fået 5, den her. For det lille, der vinder. Den smager godt. Den har så lige et hint af hjemmelavet. Altså, jeg fokuserer på den lille ting, som irriterede mig. Altså, sådan er det også ja, med mig selv. Jeg brokker mig altid over den ene ting, der ikke gik godt, i stedet for de 20, der gik godt. Er kogsalat. Jamen... Den koster jo næsten det dobbelte. Er den det værd?
Jeg vil nok købe den på tilbud. Hvad betyder det? Det er et nej. Ja. Men må jeg lige sige noget positivt om den her? De her bøtter, de kan bare genanvendes 100 gange. Det gør du ikke på samme måde med den her. Her der kan du bare lige trække det her af, og så bruge den til krydderier eller chokoladeflager. Eller, du ved, sådan små ting. Det er ret god størrelse, det her. De kan stables oven på hinanden. Og Lidl, I ringer bare, så skal jeg nok lave konsulentarbejde i forhold til champignon, hvad I ikke skal gøre. Skal I lave mere salat? Det vi skal jo ikke bestemme. Altså, jeg synes jo, det er jo sjovt at lave de her salater, fordi det er noget, jeg har lavet meget af selv, og ved, hvad jeg skal lave. Hvis du synes, der er en salat, vi skal prøve, så sig til. Og makrelsalat kommer vi aldrig til at lave. Mig og Jon har en klausul i vores samarbejde, der gør, at jeg aldrig skal spise makrel i tomat på nogen måde. Enten i salater eller bare i dåse. Det kommer aldrig til at ske.